Der er et stort behov for at finde early adopters, fordi det er de læger, der vil benytte dit lægemiddel som en af de første. Så i det øjeblik, de har en patient, der opfylder kriterierne for at få det her præparat, jamen så vil de også udskrive det nye lægemiddel til patienten. Han er med til at sprede budskabet omkring den her nye medicin. Så derfor er han rigtig meget relevant at få kontakt til indledningsvis i en lanceringsperiode. Early adopter er essentielle for din markedsføring. Hvis ikke du har fat i dem, så tager det længere tid at komme i gang med salget. Man kan sætte ord på en early adopter ved at sige, at det er en læge, som er innovativ. Han er interesseret i ny medicin. Han driver sig alt, hvad der er nyt og spændende. Han er villig til at prøve det. Han er risikovillig. Og han har en interesse i at få prøvet de her ting af. Early adopters er jo ligesom alle andre læger, typisk bundet op i nogle 12-mandsforeninger, og det er klart, når du mødes med dine kollegaer og har haft en god oplevelse med et nyt lægemiddel, så vil du gerne dele det med dine kollegaer. Så det er vigtigt at få fat i early adopters, så de kan hjælpe dig med at sprede budskabet. Definitionen af en early adopter i forhold til pragmatists og laggards og hvad de hedder, det er jo faktisk at sige, hvornår tager de nye lægemidler i anvendelse. Early adopters tager lægemidler i anvendelse som nogle af de første. Laggards som nogle af de sidste. Vi taler måske 2 års forskel. Måske 3 endda. Man vil sagtens kunne spørge den enkelte læge, når man har et besøg hos ham, om han er en early adopter. Men det er bare sådan, at der er 3700 praktiserende læger. Og det tager lang tid at få al den information fra de her læger. Og så spørgsmålet er så også, får man det rigtige svar? Ved lægen, om han er en early adopter? Er han klar over det? Tror han er en early adopter? En early adopter-analyse fortæller på baggrund af tidligere lanceringer, hvor man er kommet godt i gang. Den fortæller, hvor er det lægerne er innovative? Hvor er lægerne interesseret i at tage ny medicin i brug? Det er vigtigt for os i forbindelse med lancering at komme ud og finde de læger, der er innovative, der gerne vil tage ny lægemidler i brug. Det er alt afgørende for min forretning at identificere det, vi kalder early adopters. Så det er der er mange årsager. En af de vigtigste årsager er, det, at når vi kommer med medicinsk innovation, så gælder det for os om at komme det så hurtigt som muligt ud til der, hvor det går gavn til læger og patienter. Så derfor er det selvfølgelig vigtigt for os at finde de læger, som hurtigst muligt efterspørger den her innovation, og hurtigst muligt vil implementere den innovation til gavn for patienterne. Når vi laver en early adopter-analyse, så sætter vi os ned sammen med kunden og definerer, hvad er det for nogle sammenlignelige produkter, vi skal benchmarke os op imod. De produkter, vi benchmarker os op imod, jamen det er produkter, vi udvælger sammen med kunden. Det vil sige, det er i forhold til den enkelte løsning, vi skal lave sammen med kunden. I forhold til kundens egen lancering, der vælger vi relevante produkter og benchmarker os op imod. Så kigger man på sammenlignelige lægemidler salg i det tidlige forløb, og der hvor de performer ekstraordinært godt i starten i forhold til efter et års tid, der må man antage, at der er early adoption, når man kigger på tværs af 3 produkter, og lægger de kort sammen, så kan vi se på apoteksniveau faktisk, hvor der er early adoption, og det er lægerne omkring det apotek, vi så anvender. I den lancering, vi skal i gang med nu, er virkelig at grave skridt dybere og kigge på samtlige datakilder, vi har tilgængelige, for at virkelig have det bedste billede af det kundemateriale, vi har, sådan så at det ikke er på gæs og hunches og fornemmelser, men at vi virkelig prøver at datavalidere vores udarbejdelse og identifikation af early adopters. Og det er nyt og bedre end det, jeg tidligere har arbejdet med. I forbindelse med early adoption, der vil direct marketing gøre det, at vi får tilkendegivet de læger, som er de mest innovative af de her early adopter, som vi har ligesom valgt ud for vores analyse. Så det er helt klart, at sender man en direct mail til dem og får en respons, så vil dem, der responderer hurtigst og først, være dem, der er mest innovativ og vigtigst at komme ud og besøge. Når man køber en early adopter-analyse, så får man rent fysisk leverer en liste over de områder i Danmark, hvor der er early adoption. I de her områder, der er der som oftest
afhængig af produkterne, det man sammenligner sig med, end 300-600 læger. Early adopter-analysen fører dig naturligt over i targeteringen. Det vil sige, at når du har besøgt alle dine early adopters, jamen så går du naturligt over din targetering, og så er det targeteringen, der styrer din hverdag. Med early adoption får du besøgt de rigtige læger først. Early adoption er en vigtig parameter i forbindelse med en succesfuld lancering. Early adoption giver dig en væsentlig bedre chance for at komme i mål på dine budgetter. Du indfrier dine budgetter indledningsvis i lanceringen. Early adoption er med til at motivere din salgsstyrke. Early adoption giver dig formentlig den bedste start, du kan få